Jeg er taget herud til Trige for at demonstrere det intelligente drikkeglas fra Aquatime, hvor vi skal have en snak om, hvorfor at væskeregistrering det er så vigtigt i forhold til borgers væskeindtag. Så kan den måle, hvor meget du har drukket. Med perspektiv på det i forhold til, at du kan forebygge indlæggelser. Jeg har oplevet en del ældre, der er simpelthen faldet på grund af dehydrering. Jeg kan godt tænke mig at prøve. Ja, det får du lige her. Så skal jeg bare drikke. Jeg har været udkørende sygeplejerske i rigtig mange år, og vi må ligesom bare konstatere, at vi har en udfordring i forhold til at få valide data, når vi taler om væskeregistrering. Jeg tror faktisk ikke, jeg har været med til, at det er lykkedes endnu at udfylde et helt væskeskema manuelt. Det her intelligente drikkeglas, det kan, det er, at det simpelthen leverer data. Vi er ligesom ud over det her med ikke at få valide data. Så står der, at du har drukket 0,04 liter. Hold da op.